Mine damer og herrer, halløj. Mine damer og herrer, nu er pausen forbi. Og nu har vi den store fornøjelse at præsentere vores pure unge trommeslager, som altid, Bjørn Otto. Og det er i et nummer, der er skrevet af Duke Ellington og Bjørn Otto. Og det hedder Purple Gazelle. Thank you.
Mine damer og herrer, Bjørn Otto, Pøbel Gazelle.